højre arm. Og ja. Gør klar til at rejse fad. Det var første skud, og nu er det så sige, at skydningen den også åben på skiverne. Jeg vil ikke se det. Og det næste, det er Svend Styrelsen, Simon Mortensen, Svend Kampmann, Poul Erik Pedersen, Niels K. Lund, Kai Hård og Erik Havn Petersen.
Det glemmer vi. Det må jeg nu på. Ja, vi står her sammen med Orla Carlsen, som blev fuglekonge sidste år. Orla, hvordan er det bliver udtrængt? Jeg har hørt, det er en lidt sjov måde, I gør det på. Ja, for hver gang der er en, som skyder, så bliver der taget en af konvolutterne og bliver lagt om foran. Og i den konvolut, der er så et navn. Og i tilfælde af, at den sidste stykke den bliver skudt ned, så er det ham, som er i den konvolut, som bliver udtrukket. Det vil sige, at faktisk vedkommende kan være på ferie på Karibien, samtidig med, at han bliver fuglekonge i Ølgod. Det kan han sagtens, ja. Sagtens. Og så ham, som skyder den sidste del ned, han bliver så kronprins. Så det er et lidt specielt system i forhold til andre steder. Det må man sige. Regner du med at blive det igen i år, eller håber på det? Eller? Det kunne da være meget skægt. Ja, det kunne. Absolut, men chancerne de er jo ikke store. Det er 1-77. Vi er 77, der deltager på fuglen i dag. Det her forsvarsbrødrene, hvad er det for noget? Hvad indebærer det? Det er en forening, som er gamle soldater. Det kan være ikke blot soldater, men også hjemmeværnsfolk og folk, som har været i civilforsvaret. Og det er både herrer og damer, som kan være medlemmer. Og det vi som hovedsagen siger, det er, at de skal have tjent det danske flag. Og det er en kammeratlig samvær, vi har 2 gange om året, hvor vi har fugleskydning her, og så har vi ålespisning i november måned. Og derudover, der er det som hovedsagen bestyrelsen, der har mest at gøre sammen. Ja, men vi siger mange tak for det. Jeg siger også tak. Sidste skud blev afgjort ved Ingemann Simonsen, der skød modstanderen ned, og han blev dermed kronprins. Og den, der ligger her i, det er så fuglekonge. Ja, det blev vores skydeinstruktør Erik Havre Pedersen. Det blev vi bestyrelse til nogle gange. Har du i snø? Ja, det er nu. Tillykke med det. Tillykke. På den her seddel, der står der Erik H. Pedersen. Ja. Det skulle være dig. Det er mig. Ja. Så er der faldet mig i bliver dåbt af den. Hvor mange af dem sedler har du lavet, fordi I kunne være der? Skal vi give ham en klap? Ja. Erik Havre Pedersen fra Bestyrelsen blev